Det er min måde at beskytte mig selv på. Den 2000 blade lotusblom. Wow. Tusind tak. Og til det nye år skal du ikke gå igennem det. Det er nu, jeg skal gøre på hovedet, Anja. Det er Mille. Ej, det er flot. Det er Mille, der har lavet det. Har du skrevet det også? Ja. Jamen, jeg kan ikke læse den. Jamen, det kan du, når du kigger dybt på, ja, på brødet. Nå, nej, når jeg kigger på bagen, så ser du på kameraet. Skal jeg så åbne den her? Nå, vi skal have musik. Du. Oh, nej. Nej.
øl, fisser og rådmusik. Det har fået en helt ny betydning nu. Hvordan sætter du den i gang? Så først drejer du, eller? Jeg kan lige sætte den i gang om lidt. Så kan vi filme, når du danser til det. Så længe det. Er I venner jer til det? Jeg kan også meget bedre lide. Nemlig. Jeg kan meget bedre lide også, når I er unaturlige. Ja, det er virkelig længe. Ja, det er det. Det er virkelig, når jeg ser det og filmer. Åh, Rosa, det er det. Hvad? Ja, det er lige sådan. Ja, er det lige sådan? Er det lige sådan, seks løgner video som det her? Nå, men det er lidt det samme. Ja. Det er også med, så er det mest intime. Åh, ja. Ja. Jeg var lige ved at filme det i Delhi, der var jeg... Ej, det vil jeg ikke sige, mens jeg optager. Wow. Smart. Nå, så er Jørgen den anden.